absolut. Det er klart. Okay. Hiv, høj skipper. Go, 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 go. Nej, det tror jeg heller ikke. Men det kan godt være mudder, det gør. Det kan godt være, der er lidt af... Der kommer i hvert fald noget forbi lige her. Ja, det gjorde der. Den næse lykkede. Jeg har prøvet et par gange. Altså Henrik, jeg tror måske, du kommer forbi. Fordi du har en kofanger, der går i der. Den ser højere op på din. Jeg kommer ikke forbi. Jo. Bare en rest. Den er så hævet, så den kører helt herovre. Det bliver en flyvende til Holmen. Vi har så mange drømme. Eller forventninger om den. Ja. Jeg er føreren. Der skulle vi nok bruge harten. Nå, okay. Det er bare blevet ved i bordet.
kan heller ikke tage vejret. Det spiller du lidt højere. Skat, han kommer lige over til dig. Ja, kom over, skat. Han kommer. Der står jeg lige det forkerte sted. Vi går ind i fanden. Har du den op? Han kan nænde. Ja. Tættere på. Det er noget, der var nå, den der. Det var da rovfartig, du er nu, sør. Det var da ej, vi er bare på sådan nogle Island er den på, eller hvad? Ah, ikke helt. Så mangler en 12 tommer. Island og synshjul. Ja. Island og synshjul. De er meget høje, men lidt smalle. Det har du ikke engang set. Nej, det er helt gammelt. Det er noget ret. Det er noget ret. Hvor er det for haven, ja? Jamen, der kommer jo ind i morgen. Ja, ja. Ja, så skal man bare standard flere. Nej, single. Ja. En tommer single. Det er dem, der sidder på nu. Det er derfor, den er sådan. Thank you.
Måske. Skal den kun holde til 80 tommer? Skal den kun holde til 80 tommer? Ja, men vi skal kun bruge en, så til 80 tommer. Vores den 110 tommer, den træder længere, så den er dårligt kommet ned før den anden, til den kommer op. Kan du gå over, hvor der er du? Det er godt blank, men den der, den bliver... Nå, det er jo ikke din. Nej, vi må gå. Lad os ikke, når nogen er sådan lidt imellem. Starten her, bare kæresten over. Ja. Det må så. Ja, ja. Tæt på landet nu, Karsten. Jeg tror også, det var bare for at drille, han gjorde det der. Spænding, spænding. Hvordan starter man det? Ja, så I så lige efter, hvordan vi går. Ej, hun er lige godt et år. Ja, det gider jeg ikke. Kunne I se, I var herovre? Måske, måske. Her på Gubi. Det er godt. Ja. Der er derovre.
Du falder ned i vandet, eller? Hvorfor tog du det ikke 3 farver? Jeg er ikke derovre endnu, fordi jeg er kommet ud. Det var en bund, der sprang. Det var en bund, der sprang. Oh, I'm so bad.
Det finder så bredt. Du kører ud på det yderste. Ja, ja baghjulet. Ja. Forkerte vej! Han er for bred, derfor!
Fyren over! Jeg er utrolig, at en bil på 13,5 den er bredere end en på 15,5. Som retten gør, ja. Ja. På endesiden. Okay. Og så fuglemok af, så der bliver det rigtig bredt. Det bliver nok bare helt umuligt at vælte. Kom og hjælp med. Ja, der kan godt lige stå, der er ikke monster, så lige... Ja. Nej. Ja. Dem tager på alligevel, men... Randers kanje. Det skal jo snart en syn. Okay. Hvad er, hvordan endte med det der tændingslås og det der? Det har ikke gjort noget ved. Det er så fornøjeligt. Nå, kan du så bare ikke se til noget, eller hvad? Til... Ja. Ja. Nå, hovedafbryder. Ja. Ja. Automatik, ja. Er det? Ja. Næste. Banditen. Hvad kæft? Disco banditen. Det er disco pulsen.
Nå ja, man skal bare kravle op. Hvad fanden er det for noget? Gyllevogn. Han var ved at få den der modplads med det klæder. Hvad er han ved at grave sand eller noget? Grave grus?
Tackles 109. Gas og radio.
Du skal jo plov. Hva? Du er ved at plov. Jeg skulle næsten prøve.